Nu har jeg åbnet terrænmodellen, og min bygning er linket ind. Normalt, når man kigger på det i 3D, nu er terrænet jo relativt stor. Jeg kan jo godt korte det ned til lidt mindre, hvis jeg vil det. Hvis jeg vil, ikke gider at se på det her, jamen, så kan jeg bruge herover der er der en section box. Så den section box, den kan jeg jo ligesom skære lidt ind til benet, sådan så jeg ikke ser mere, end jeg sådan har lidt behov for herinde. Ja, det gør jeg i 3D, så er der sådan en, der hedder Section Box. Så jeg har lidt voldsomt meget terræn herinde. Så har jeg Section Box. Nogle gange gider man heller ikke se Section Boxen. Den kan man altså også skjule, hvis man vil det, ikke? Og nu kan jeg skjule den med, og siger bare ved at trykke HH. Så ser det sådan ud. Men nu er det ikke sikkert, at jeg kan se i øvrigt. Jeg kan ikke se de levels, der ligger dernede, så jeg fjerner den sgu lige igen, desværre. De der, dem havde jeg brug for. Her, der kan I se, der er nogle levels. Hernede, der er en, der hedder kælder, en, der hedder stue. Og formentlig har jeg den, der hedder første sal. Det kan jeg se herovre fra, den slettede jeg sidst. Så første salen har jeg slettet sidst, men hvis jeg arbejder efter kælder, altså går i kælder, så er det altså helt nede under det hele. Så den stemmer ikke overens med den kælder, der reelt er kælder herinde. Jeg tager lige og skjuler mit topografi her ved at trykke HH, så har jeg skjult den, fordi så er det ikke i vejen. Og så kan jeg se heroppe, der har jeg jo første sal, den kan jeg jo ikke slette, den er jo gode grunde, hører den til i bygningen, og det skal den også gøre. Men stueplan og kælder, der vil jeg gerne have, at det stemmer overens med stueplan og kælder hernede. Men jeg vil ikke bare flytte det op, for det kunne jeg godt, jeg vil bare flytte det op, hvordan det er. Men det vil jeg ikke gøre, jeg vil bruge det, der hedder copy monitor funktion, det er en funktion under Collaborate, hvor jeg kan sige, at lige præcis det level her, som arkitekten sidder med i bygningsmodellen, det level skal koordineres med det level, jeg har herinde. Og i og med, at de hedder det samme, de levels, da to levels ikke kan hedde det samme, så flytter den faktisk det level, jeg har hernede, som kælder, det bliver flyttet op. Hvis det hed noget forskelligt, så opretter den et nyt level, og så vil der stadigvæk være den dernede, som jeg bare kunne slette. Det er selvfølgelig en måde. Men nu er det heldigvis sådan, at de hedder det samme, så funktionen ved at bruge bruge denne her Collaborate og Copy Monitor, det er, at man går herop, Collaborate, går ind under det, der hedder Copy Monitor, så siger den Select Link. Og det er fordi, det er også et link, man er, når man skal holde øje med et eller andet. Det kunne også være ydervægge, det kunne være mange andre ting i det her, man holder øje med. Så klikker jeg på det link her, altså flytter musen hen, venstreklikker. Og hvad er det, jeg skal kopiere? Ja, jeg vælger Copy. Og så klikker jeg på, læg mærke til det level, der hernede. Jeg klikker altså på kælder. Og så svandt det dernede. Jeg klikker sådan set også på min stueplan. Så forsvandt det også dernede. Det ser ud som, det flytter sig op. Det gør det vel sådan set også. Men jeg vil gætte på, at der ikke er nogen hastighed i det. Så nu vil jeg have nogle levels, der ligger heroppe. Så hvis jeg skjuler denne her, så vil mine levels nu være koordineret med de levels, der er inde i min bygning. Og måden, man kan se det på, det er, når jeg klikker på det, så kan I se, at der er sådan et lyn. Det vil sige, at det holder øje. Hvad er fordelen ved det? Jo, fordelen er, at hvis jeg sidder med mit eget projekt her, som sidder i en anden fagmodel, som godt nok er terrænmodellen, hvis man flytter på nogle af de ting, altså levels inde i bygningsmodellen, det kan godt være, at man finder ud af, at det er lidt for højt eller noget andet, så vil jeg få en besked om det herinde, at der er nogen, der har flyttet på denne her, og så kan man gå ind og sige accept eller ikke accept. Hvis man accepterer det, så flytter den bare ens level ned, så det passer igen. Hvis man ikke er enig, så må man jo tage fat i arkitekten og sige, hov, du har flyttet selve etagen. Det går altså ikke. Jeg har ikke plads til min ventilation, eller hvad det nu er, man har der. Så der kan være noget sikkerhedsmæssigt og noget kontrol i lige netop den funktion, der ligger her. Så copy monitor er en ganske udmærket måde at bruge tingene på. Nu skjulte jeg jo noget midlertidigt, det kan jeg vise jer igen. Så ser det sådan her ud. Og hvorfor har jeg nu brug for det? Jo, fordi når jeg skal lave en building pad, så er det meget rart at vide, hvor min kælder er henne. Hvis jeg lavede en building pad til kælder, så ville den ryge helt ned i kælderen, langt under kælderen. Ikke? Så hvor I stiller jer hen, om I står i det ene eller det andet, det er sådan set ligegyldigt. Men der kan være nogle ting, der kan være lidt irriterende, når man nu arbejder med Revit herinde. Det er, at nu ligger bygningen jo ikke ret vendt, som vi er vant til. Og det synes jeg, vi skal få rettet op på, sådan så den ligger ret vendt. Fordi så ligger bygningen også. Det er altså ret svært at tegne efter noget, der ligger skråt. Det er meget nemmere, når det er lodret og vandret. Så den næste funktion, det er at få ændret, sådan så denne her bygning, der ligger her, den også
kommer til at ligge retvendt, når vi har det, der hedder Project North. Hvis I lægger mærke til her, så står der Project North, og når jeg ændrer til True North, så sker der ingen ændring. Det vil der gøre inde i jeres bygningsmodel. Så der opererer I med True North og Project North. Det sker bare ikke herinde, fordi det er True North og Project North er det samme. Det laver vi om på. Så det vi gør her, det er, at vi retter bygningen op, sådan så vi roterer vores projekt. Jeg ved jo, at A, det ligger her, A, det ligger der, så det er ikke ret meget, jeg skal rotere, det er bare en lille smule. Og det gør man ved at gå op under Manage. Og herop under Manage, der kan man gå ind og, herunder, jeg tror det er den der. Her, der kan man gå ind og sige Rotate True North. Og man kan også sige Rotate Project North. True North skal jeg ikke rotere her. Det vil ikke give nogen mening, men jeg vil rotere Project North. Så jeg roterer altså den der, så jeg klikker på den her. Og så er der forskellige måder. Align, Select, Line og Plan, så jeg, den vælger jeg. Og så kan I se, at jeg har A-linjen der, den klikker jeg på. Og så siger jeg OK. Den flytter, har altså flyttet 300 og et eller andet elementer. Det I nu vil se, den flytter ikke rundt på noget. Den roterer bare det her. Fordelen med det er, at når jeg er nede i min situationsplan her, læg mærke til, at der står True North. Nu kan jeg lidt, ligesom jeg kan i bygningsmodellen, rotere mellem True North og Project North. Og den situationsplan, den skal jeg jo normalt slå til True North. Ikke? Der vil jeg heller ikke bruge. Nu arbejder jeg ned i kælderen. Det her. Jeg kan se, hvordan det ligger på matriklen. Jeg kan ikke se mit terræn herinde. Det kan være, at jeg har skjult det, men det tror jeg nu ikke, jeg har. Men her der kan jeg så lave denne her building pad herinde, så jeg tegner udgravningen til min kælder, sådan så det nogenlunde ser fornuftigt ud. Det foregår på den måde ved, at man går op under Marsing and Site. Herinde under Marsing and Site, der er der så noget, der hedder Building Pad. Den her Building Pad, den klikker jeg så på. Der er også en video, der viser lidt om, hvordan det fungerer. Og så tegner jeg så rundt om min bygning, det der skal graves ud. Og nu må jeg sige, forestille, jeg har ikke tegnet meget nøjagtigt her, men man kan også tilpasse det herinde. For det første så hedder den building pad, jeg hedder, bare pad 1. Og det kan måske være fint nok, at den hedder det, men jeg synes nogle gange, at give et godt navn, fordi hvis man har flere, så kan man også se, hvad er hvad og de her ting. Og hvad bruger man den til? Så denne her, den, enten kan jeg duplikere, eller jeg kan rename den her, det må jeg selv om. Mange gange så vælger jeg duplikat, og så kan jeg kalde den kælder. Den har en tykkelse. Hvorfor det lige er 304,8, det har nok noget at gøre med et amerikansk program, og så passer det på en eller anden indsidstommer eller sådan noget herinde. Normalt når vi graver noget ud, så er det jo bare et eller andet, der fjernes sig indenfra. Så man kan godt lave sådan en building pad som noget materiale, hvis man vil det. Hvis det var et eller andet klods, jeg skulle ligesom støbe noget på. Men det er det sådan set ikke. Jeg bruger det ikke til andet end at fjerne noget jord. Og jeg synes ikke, at det behøver at være specielt tykt det lag. Altså jeg vælger bare 5 og har ikke nogen category på det der. Så den har bare en tykkelse på 5. Og så OK til det. Så markerer jeg rundt om bygningen, tegner rundt om bygningen her. Sådan der. Og så siger jeg OK til det. Læg lige mærke til herovre, der står level 0 kælder. Og så kan man sige, så ligger den jo kælder. Kælderen den ligger jo overkant færdig gulv. Og det vil man hurtigt finde ud af. Det kan godt være, den skulle lidt længere ned. Men det kan jeg altså. Jeg kan flytte den bagefter længere ned. Hvis jeg vidste, hvor meget den skulle længere ned, jamen så kan jeg rette det her, så lave en high offset from level. Sige, okay, den skulle 500 ned, jamen så kunne jeg tage minus 500 her. Husk, hvis det er nedad, så er det minus 500, opad, så er det plus der. Og så siger man OK til det her. Jeg siger bare OK. Så hopper jeg lige i 3D og ser, hvad skete der så? Man kan ikke se ret meget her, men mit link her kan jo lige HH ved, så vil man faktisk kunne se, at der er gravet ud. Hernede, der ligger min pad, som kælder. Så den ligger hernede. Nu ser jeg lige reset. Så går jeg ind i stueplanen, for eksempel. Og hvis jeg gerne vil se terrænet, det vil jeg gerne, så kan jeg lige øjenhide category her. Så ser jeg terrænet. Jeg har ikke brug for de her, fordi jeg laver ikke tegninger herinde. Så nogle af de her ting, dem bruger jeg ikke. Herinde. Så
Og den der crop der, den gider jeg heller ikke se på sådan der. Så det er hernede, jeg lige fjerner den. Så nu ser jeg sådan set bygningen, ser jeg ovenfra, som jeg ellers er vant til det, måske inden for bygningen. Men nu laver jeg lige en section. Ikke at jeg skal bruge section til ret meget. Men jeg lige skal analysere, hvordan ser det dog ud. Hvordan ser min udgravning ud? Fordi så behøver jeg ikke at åbne min bygningsmodel og finde ud af, hov, den skulle lige flyttes længere ned. Nu vil jeg sige, at det er en fordel at være to i gruppen. Så kan man den ene sidde med bygningsmodellen, den anden kan sidde med det andet. Så kan man sige, hov, du skal lige flytte den der building pad lidt ned, mens der er ved at blive lavet veje og hække og alle de andre ting, som vi skal have lagt ind. Og det kommer jeg. Håber jeg lige kan give noget inspiration til det. Her der vil I kunne se, hvis jeg nu, det kan være lidt svært at ramme, men hvis I ved nogenlunde, at den flugter med her, og ofte så vil den kunne ramme den her building pad. Hvis den ikke kan, den er jo kun 5 mm, så må man lige bruge tabulatortasten, og så kan man som regel finde den her building pad, og så kan man klikke på den her. Og når man klikker på den der, så kan man bruge piltasterne og flytte den nedad. Nu har jeg jo ikke noget fundament, og jeg har heller ikke noget terrændæk, så jeg ved ikke helt, hvor langt den skal flytte ud, før jeg har lagt det ned under, så det er noget, der er inde i bygningen. Men I har altså muligheden for at flytte op og flytte ned på det. Sådan så det kan tilpasses, når I har fået lavet terrændæk og det andet. Ja. Hvis der ligger en bakke inde i huset? Det vil der ikke gøre, hvis du har lavet den her building pad på den her måde, så er der ingen bakke inde i huset. Hvis der ligger en bakke inde i... hvis der ligger lige ude for, den er irriterende, så gør man det, at man går ud i sin situationsplan, eller hvor man nu vil stå. Det kan også være stueplan, det må I selv om. Og sige, der ligger en bakke. Jeg har jo en bakke, for eksempel herovre. Ja, så der ligger en bakke der, som generer mig lidt. Så klarer man fat i denne her, og så siger man Edit Surface. Og læg mærke til, at den skærer måske lidt. Det kan godt være, at jeg vil gerne se lidt højt. Når der er brune pletter, så er det fordi, jeg skærer for langt ned. Så min cut plan kunne jeg jo lige ændre. Så der, hvor der står View Range, der sætter jeg den lige til 10.000. Og det gør jeg også den derom, fordi jeg har sådan set ikke brug for anden. Så jeg sætter den til 10.000 begge steder. Så ser jeg det hele lidt ovenfra. Ikke? Man kan også sætte den til 100.000, det er sådan set lidt ligegyldigt. Faktisk er jeg over 10.000 her, kan I se det? Så det er over 10 meter om. Så der er altså en temmelig høj højdeforskel på det her. Men i hvert fald, man siger, at de her, den kan jeg i hvert fald regulere nu, så jeg er sikker på, at jeg får det. Altså Edit Surface. Og så kan man sige, hvad er højden hernede? Jamen, hvis man kigger på den der, så er den 49.000. Altså 49 meter oppe. Hvis jeg kigger på dem her, så er det også 49. Så alle dem her, de ligger på 49. Så man kan sige, hvis man gerne vil fjerne dem her, jamen, så kan man markere dem. Til, hvor meget må man regulere i øvrigt? Ja, der er jo 1,5 meter op til det højeste punkt her, ikke? Så man kan jo sige, altså det er en meget lille, det kunne være en gravhøj, ikke? Ja, der er ikke rigtig plads nok. Altså det, jeg vil gøre i jeres tilfælde, det er lige det. Simpelthen tager ind og fjerner den der, så den knold, hvis den også ligger derinde, så simpelthen slet dem her. Og så siger I OK til det. Så har I fået reguleret terrænet ned i den fælles højde, der er herude. Og så man siger, ja. Det er en meget lokal lille høj, der har været. Ikke? Det tror jeg godt, man får dispensation for. Så det er måden at tillade det. Hvor meget jord vi så har fjernet, det ved vi ikke, fordi når jeg bare retter sådan her, så får vi det ikke med. Man kan faktisk gå ind, og så kan man gå ind og så arbejde med faser inde i det her. Det kommer vi ikke ind i, men ved at arbejde i faser, vil jeg kunne se, hvor meget jord jeg hele tiden fjernet. Det kommer I måske til på andet semester. Problemet med det her er, at det ofte kræver ret meget computerkraft, fordi den skal have to terrænmodeller inde mod hinanden, som den skal regne ud, hvordan er den ene i forhold til den anden derinde. Så det her, det var altså lidt med, hvordan man kunne hive det her ud. Og nu tager jeg lige og gemmer den. Så prøv at få lavet lige det her for at rette til. Nu har jeg ikke vist, hvordan jeg laver veje og sådan noget, fordi der er ikke så meget tid her. Men jeg vil gerne lige vise, hvordan det nu vil tage effekt, når nu tingene er lagt rigtigt sammen. Når jeg nu åbner min bygningsmodel herinde, så er tingene jo linket sammen, og fordelen ved, at det er linket sammen, det svarer til, at en anden i gruppen, hvis man nu har synkroniseret det her, så skulle din effekt gerne slå igennem. Har jeg slet ikke noget til ringe herinde? Eller har jeg sagt unload for mig? Jeg har haft unload for mig. Så reload.
Det, som I jo ofte vil gøre, det er, at I arbejder med en, en tegning, hvor I lægger nogle planer, nogle sections på. Og der er det rigtig en god idé at lave en tegning, som, hvor I lægger alle jeres sections ind. Så de er samlet et sted. For ellers karter I rundt med sections alle mulige steder. Og det er der ingen grund til. Vi kommer til at kigge på, hvordan vi kigger på en plan med sections. Hvordan vi så i de her sections går ind og arbejder med call-outs, hvor vi går ud til detaljer. Og alt det her skal hænge fornuftigt sammen, fordi så vil man kunne klikke på det ene og det andet og det tredje. Så en af de hvad hedder views, I gerne må lave. Nu ser jeg duplicate her. Jeg siger bare duplicate. Der er ingen grund til at have noget detaljer herinde. Så højreklikker jeg. Og rename. Og den kalder jeg stue. Om I kalder den stue snit eller stue sections, det må I sådan set selv om. Sådan der. Så nu har jeg en, som jeg kalder stue sections. Og så ved jeg, hver gang jeg skal lave en section, så er det herinde, det foregår. Alle andre steder, der vil jeg skjule dem. Der er ingen grund til, at I viser sections, medmindre det giver en mening at vise det, men ret mange steder, der det, giver det ingen mening. Så når vi er herinde på nogle af de andre, nu er det her et arbejde, den der hedder bare stue, der, den vil typisk ikke ligge på sheet. Det er bare en, hvor man kan arbejde lige så tosset, tænde og slukke og skalere op og ned og alt sådan noget. Det er, når vi begynder at arbejde i rumplaner og i målsætningsplaner og sådan noget, jamen der er de her mere til besvær, end de er til gavn. Og det vil sige, herinde, der vil jeg højreklik. Og sige hide view. Læg mærke til, at jeg trykker ikke midlertidigt HH. Jeg går herind, højreklik, og så hide category. Så er det det. Ja, nogle gange er jeg lidt imod det der med hide category. Det er, fordi hvis jeg siger, ah, det her section vil jeg altså gerne se, så skal jeg unhide category for igen at gøre. Så jeg ofte går ind og bruger hide element, hvis jeg er i tvivl om, at der er noget, jeg vil have vist alligevel. Men jeg tror ikke på, det er her. Så når jeg er i sections, så har jeg min section her. Og hvis jeg går ind og tager et tværsnit, denne her go to view, så kan I jo se, at jeg flyttede den her building pad lidt ned. Så det kan godt være, at det ikke er nok her. Der kan I se, hvor meget terræn er skråner. Så heroppe, der er der altså, jeg ved ikke lige præcis, hvad det er, men man kan jo måle, se hvor meget det er. Der har jeg 200 mm, og herover har jeg noget mere. Men det kan også godt være, at jeg laver et ovenlysvindue her. Ikke ovenlyset, et vindue her for oven, sådan, så jeg får lidt lys ned i kælderen. Det kan også godt være, at jeg ændrer lidt på det her senere. Måske vil hæve bygningen en lille smule, så meget har jeg ikke analyseret det her. Eller ikke hæve bygningen, det bliver terrænet, jeg sænker. Fordi jeg er herinde, og så kan det godt være, at jeg overfører koordinaterne igen, for hvis jeg ændrer på det, så skal, er der en proces i, at jeg skal frigive det her, og så kan jeg ændre på det, og så, så er der noget i den. Det, der ligger i det, hvis man finder ud af, at man skal ændre på det, når man klikker på sin terræn her, så vil I se, at denne her pind, som forhindrer os i at rykke på noget som helst, det gør jeg. Jeg kan ikke unpinde den, og det kan I også se her. Jeg kan ikke unpinde den, og det er, fordi jeg er oppe i skyen, og der er nogle delte koordinater, som jeg ikke bare lige kan se bort fra. Så hvis man nu finder ud af, hov, der er noget, man kan også se her, der står shared site internal, så kan man gå op under manage, og det bliver nok det sidste her, jeg kommer til at vise. Så heroppe, der er der, det er ikke den der, det er, bum, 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 det er det her. Reset, ja, det er den der, det var her, meget, meget, der ikke kunne læse. Reset shared coordinates. Så nu er de her shared coordinates reset. Hvis jeg så fandt ud af, at jeg vil gerne flytte mit terræn længere ned, fordi der skal være plads til nogle vinduer eller noget andet. Og det kan også godt være, at det lå forkert op i min situationsplan, fordi jeg gerne vil flytte det lidt til venstre, lidt til højre. Så er det klart, så min building pad, den følger jo ikke med. Så jeg må ind og rette det her efterfølgende. Men mindre jeg havde låst min building pad til min bygning, det kunne man godt have gjort, så ville det nok ikke lige måske følge med her, men når man opdaterer, så er det, med lidt held kan det måske følge med. Så hvis det her er nu sådan her, det skal ligge, så skal man lige huske igen, op under manage, op under coordinates, og så gå ind og sige acquire coordinates, og så klikker man på sin terræn. Og så er koordinaterne acquired igen, det vil sige, at nu er de er delt. Når jeg åbner terrænmodellen her, nu gemmer jeg lige alt det her. Så vil når jeg åbner terrænmodellen der, så vil I se, at det hele flytter sig. Fordi jeg er både men den er stadigvæk delt med koordinaterne, derfor vil man se, at det faktisk er flyttet sig herinde.
Der står også her, instance links need coordination review. Og det er fordi, jeg måske har, jeg deler jo nogle levels. Og herinde, coordination review to reg link, den der. Og der kan I se her, at de er flyttet 400 mm. Og det kan jeg så sige, accept. Accept. Det tror jeg nok, eller? Nej, ikke accept difference. Det er flyttet til level kælder, sådan skal det være. Og flyttet til level stue, sådan der. Apply. OK. Så bliver det flyttet her. Og her der kan I se forskellen. Så min building pad, der ligger her, den skal så flyttes på plads. Så jeg skal have fat i min building pad. Hvis jeg ellers skal få fat i den. Det er ikke altid, jeg kan fange den i det her billede. Så jeg skal lige se. Den er ret svær at fange. Hvor er det ikke? Så må jeg gå i section. Go to view. Og så herop. Den er et lille trick til det her. Det er, at man går ind under det her, og så siger tie views. Og det gør man, fordi når det er nærmest umuligt at fange den building pad, der ligger herinde, så kan vi gå herned og fange den. Det burde være i hvert fald kun. Der. Building pad. Edit boundary. Og så vælge kælder. OK. Og så kan man tilpasse den herovre. Igen. Flyt den der. Den er jo god nok. Det er herovre, den skal flyttes der. Der. Jeg vil selv låse dem her, hvis man vil det. Ja, det skulle den gøre. Det skulle den gøre. Så det var sådan set lidt om, hvordan man kan rette. Det er ikke nemt, men man kan rette og så frigive koordinaterne og igen flytte og så videre. Det er måden, det foregår.